velkommen til Esbjerg Rock Festival TV. Nu har jeg lige taget jer med ud i skoven her endnu en gang. Det er jo stadigvæk meget tidligt forår, der er ingen blade på træerne, så skoven den virker lidt kedelig. Men den 1. 2. juni, der bliver det rigtig hyggeligt derude. For der kører Esbjerg Rock Festival nemlig af stablen med alle de her 80'er navne greatest hits til den store guldmedalje. Jeg vil lige tage på en lille rundtur herude i den tomme skov, bare lige for at vise jer nogle af de få ændringer og tilføjelser, vi har lavet i år. Vi står jo her ved indgangen, det er her I kommer som det allerførste. Og der er bygget store indgangsportaler op, og dankortautomater, det hele er her. Over på den anden side, der er vores nyetablerede VIP-camping. VIP-camping. Det er lige på den anden side af den der grønne tribune derovre, så der er ikke langt for dem, der bor i et telt. Og det er sådan, man kan købe et telt og en teltplads herovre. Men det kan I også se mere om her på siden. Lad os lige gå ind. Det hele, det foregår lige igennem den der portal der. Så kom lidt ind. Ja. Og så er vi inde på festivalpladsen. Og hvis I kigger herude, så har vi den store gryde, som vi kalder det her Eldorado-teltet. Det vi gør i år med Eldorado-teltet, det er det samme store telt, men vi flytter det lidt. Vi flytter det simpelthen frem for at give en mere hyggelig atmosfære, en mindre plads med lidt færre boder. Boderne bliver så rykket et andet sted hen. Men forestil jer det her kæmpe store telt stå lige her foran. Og så er det jo altså med Jørgen Demilius, der kommer ned og giver den gas. Det gør han jo hvert år. Og så har vi altså Thomas Christensen, og jeg garanterer for, at han vender fuldstændig hatten på hovedet. Jeg ved, at han har været ude at købe uniform. Men hvad det er, det må I se, når I kommer over. Så er der Morten Ræsen, og ham kender I fra Morten TV. Jeg garanterer for, at det er en anden stil, han lægger for dagen. Det var det i hvert fald sidste år. Der kommer så mange fede hits, og så har vi jo altså også Dennis Johansen, som var Lykkehjuls speaker dengang i 80'erne. Han kommer også og vender plader. Det er første gang, han er her. Det glæder vi os rigtig, rigtig meget til. Så sker der også det, der bliver mere plads derinde. Vi rykker rundt på barne. Barne kommer lidt uden for teltet, så der er rigtig god plads til at danse derinde, og der er god plads ved alle barne. Så meget om gryden her. Nu vil vi lige prøve at gå den vej over. Der har vi selve festivalpladsen, altså der, hvor selve den store scene står. Kom med. Ja, bare kom med. Bare kom med her. Og udover at vi har den store scene, det kommer vi tilbage til, så har vi jo her hele scenepladsen her, hvor alle publikummer står. Vi har lydteltet lige i midten. Men der rokerer vi en lille smule rundt på det. Det vil så sige, at nogle af de bar, der var på den her side, der var Kim Schumacher-baren blandt andet, så det bliver flyttet lidt. Og over på den anden side, der kommer blandt andet en rockbar. Vi har fundet ud af, at der er også mange folk, der godt kan lide heavy rock fra 80'erne, det vil sige Bon Jovi og alt det mulige. Så laver vi en rockbar. Altså en bar, man kan gå ind i, hvor hele temaet er rock. Og så arbejder vi også blandt andet med en Grand Prix-bar. Melodi Grand Prix for eksempel, ikke? Og det bliver jo sådan, hvor vi før har haft de her åbne telte med en lang bar hen langs hele vejen, hvor man kan stå langt derhen af, hvor der ikke rigtig er det store hygge. Nu bliver det så, at man går ind i teltene, så er der lidt kortere bar, til gengæld er der meget mere borde, man kan sidde ved at hygge, og så barne bliver meget mere en temabar, et sted, man kan gå ind og som et på et værtshus simpelthen. De kommer til at ligge derovre, på den der side derovre, og toiletterne kommer så stadig. Vi har jo rigtig fine toiletter. Det er de ting, vi virkelig gør noget ud af, det er vores VIP-toiletter, er ikke vores almindelige toiletter for dem. Man køber adgang til for en billig penge, så kan man komme ind i fuldstændig rengjort telt og så videre. Det er nemlig super. Så vil vi lige prøve at gå over i skoven derovre, fordi det er en af vores helt nye ting, nemlig bag træerne derovre. Forestil jer lige, når sommeren kommer, og der er blade på det hele, ikke? Kom med! Velkommen i skoven. Kom denne vej. Og det her, det er jo altså fantastisk, når det bliver sommer, og solen skinner. Det ved vi, den gør, og det bliver rigtig godt vejr. Ja. Se her. Se lige den lækre lille lysning her. Kravene, de er fuldstændig vilde med rockmusik. Vi venter i hvert fald på det, men vi får nogle andre kraver til den tid, når vi når så langt. Den her lille lysning, det bliver et lækkert lille sted. Der kommer blandt andet jeg ved godt, det kan have så meget med 80'erne at gøre, men synes jeg alligevel, vi skulle prøve det, en irsk bar. Og det bliver sådan, hvor man kan smage forskellige øl. Altså ikke bare få en almindelig fadbamse. Nej, det bliver udsøgte irske øl med både det ene og det andet. Så kommer der noget andet, som vi synes er spændende. En single bar. Så er du single, så er det her, du skal finde din date. Who knows? Den kommer også til at ligge herinde sammen med en anden rigtig god kending, som folk har ønsket tilbage. Vores skydebåd.
Man kommer til at kunne skyde herinde, og så bliver det altså et rigtig hyggeligt lille sted, hvor vi arbejder med nogle tanker, der måske skal være noget DJ om fredagen og så videre. Alle de der ting er stadigvæk på idéudplan, men her kommer der i hvert fald en fest både fredag og lørdag. Og så har vi altså lige derovre, lige igennem træerne der står den store scene over. Skal vi gå derover? Kom. Se out of the woods, ud af skoven og ind på festivalpladsen, som vi er til igen. Og så lige kigger derop, der kommer den store scene til at stå, som den altid har stået. Backstage-området derovre på den anden side. Og på den scene, Kim Wilde, Nick Kershaw, Alphaville, Doderne Dodos, Rock Casino. Og om fredagen, der har vi også de her, der spiller Bruce Springsteen, der er AC/DC, der er Depeche Mode, og der er U2. Det er en kæmpe fest, vi holder her. Så lige nu er der stille og roligt, men den 1. og 2. juni, der er der gas på. Så se at få købt jeres billet og følg med herinde på Facebook, og ellers kommentere, for det er jeres meninger, vi har brug for. Vi ses i Esbjerg.